Mit navn er Freja Lykkeberg. Jeg er sceneinstruktør og iværksætter af Prolog Teater. Jeg har haft den store fornøjelse at arbejde med førsteårseleverne her fra Hamlet Studio. Måden vi har arbejdet på har egentlig været, at jeg har stillet dem en masse opgaver, sendt dem ud og gå rundt om Kronborg, stillet dem en masse spørgsmål. Hvor kommer du fra? Hvor er du på vej hen? Hvad drømmer du om? Store drømme? Små drømme? Hvad lytter du til af musik? Så har jeg sendt dem hjem. Tænk lidt over det, og så har de sendt mig alle deres refleksioner, alle deres drømme, alle deres små tekster, store tekster, store drømme, små drømme. Alt har været godt, og alt har været muligt. Når vi så har mødtes, så har vi arbejdet med de her drømme. Ud fra en masse materiale og en masse improvisationer, så har de to unge kvinder på 17 år lavet en visning, som hedder Sweet Dreams, som vises her på Hamlet-scenen. Det har været et forløb, som har været meget, meget generøst, og et forløb, som inviterer publikum indenfor. Og helt klart et forløb, som har styrket deres mentale sundhed, og et forløb, som jeg som sceneinstruktør synes giver ekstra meget mening i en tid, hvor hverdagsfilosofien, som en af replikkerne er i deres visning, mangler. Og noget af det største, vi kan give hinanden, det er at bringe den hverdagsfilosofi, poesi ind i vores liv igen. Og ture drømme. Drømme stort.